Det er som om vi bare venter. Det er som om den rationelle er fadet. Det er som om dømmekraften er fortyndet. Det er som om vi alle sammen bare er svejende, drivende. Det er som om tænderne laver nye huller. Det er som om dagen er helt trukket ud over silkelaner. Det er som jeg har tænkt på det meste og lavet ret til lægge. Det er som om regnen virker befriende i klienten. Det er som om vi i forstaden var mange, der blev tatoveret i anonymitet. Det er som om søndagen er fyldt med kold, polsk svit. Det er som om det bliver sværere og sværere at ryste natten af sig. Det er som om himlen står knækket som et åbent sår. Det er som om luften står stille, når vi mødes. Det er som om vi drager os længere og længere væk fra hinanden. Det er som om kun farven og øjnene har ændret sig. Det er som om I alle sammen kigger undrende, når det kan opstå. Det er som om, at jeg ikke kan få et ordentligt væs af luften. Det er som om maven binder sig sammen af sult. Det er som om vores følelser er krympet i vand. Det er som om, at det hele bare er som om. Sådan det her, og en stor hånd kan tage